også vildt store. Altså, Ja. altså de er jo også... Det er akkurat job til, ja. Jeg kan huske, at vi skulle spise en i Grækenland, for det er noget med, at den er enormt sej, så man skal stå sådan og banke den meget længe for det her servør. Ja, det er for en. Er det en vækstbrud? Men prøv at se den suge. Prøv at se den her sugekoppe sidder så fast Ja. på overfladen. Og så kommer der en hånd ned. Der er nogen, der stikker en hånd ned. Det er rigtig, der stikker en hånd ned. Der stikker en hånd ned. Kan I se hånden? Ja, der er en hånd. Er det en dyrpasser? Det ved jeg ikke. Ja, det tror jeg. Vad är det för något? Ej, så går blækspruten. Det er da sjovt, at den holder fast. Hvad sker der? Nej, man kan ikke se, hvem det er. Ja. Ej. En Chile, vad är det för? Hvad skal du for det? Jeg tror, det er en Hvad skal du for det? Det er nok en hyrepasser. Hvad skal du for det der? Det er en dyrpasser, der kan klappe sin blæksprut. Jeg tror, det er en blæksprut. Jeg ved det ikke. Jag ser det så i dag. Kigger efter... Vi skal have en derhjemme i termofade. Se. Den suger sig fast, det var fast. Ja, det er det. Han ved, hvad han laver, den må Nej, være til. det gør han. Han har selv været nede for at tage fat i. Jeg tror faktisk, det er en kvinde. Det er måske en kældeblæksprut. Eller også så bliver hun trukket ned i vandet. Ta i tre. Jeg tror, den er stor. Så er det der med lidt eller Det var bare sådan en dyrpasser. Er den nu i gang med at spise hende, eller hvad? Vi har ikke lige taget højde for, at den var så stærk, altså det må vi altså sige. Jeg troede, det var en lille blæk. Åh, i det. Vad Vi är kom til at løbe rundt på en fisk. Hvad sker der nu? Jeg ved ikke, hvad der sker. Ej, hun blev opstået. Ja, det tænker jeg. Så den var i gang med at spise. det? Ikke hylde, det godt så så godt. Prøv at se, man kan ikke se Så er det op. ikke heldigt. Man kan ikke se, hvad der er op. Nej, det kan man faktisk ikke. Det er det der drama, vi lyder til. Er det blæk, der skal ud, eller hvad? Man kan heller ikke engang se, om hun stadigvæk har sin hånd. Nå, nu. Trille, du